to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af to lokale forfattere. Ja, det er måske ikke lige her fra Randers af, hvor vi sidder i øjeblikket, men de er i hvert fald fra Djursland. De har netop udgivet deres tredje bog, den er nummer 2 i Djursland-serien, det får vi en forklaring på lidt senere. Og forfatteren er Kenneth Deinbuhl og Dagmar Winther. Velkommen til. Tak skal du have. Tak for det. Og tillykke med den nye bog, Den Tavse Frisør hedder den. Tak skal du have. Den har fået flotte anmeldelser rundt omkring, har jeg set. Det må jo varme et forfatterhjerte. Det gør det meget. Ja, det er jo super dejligt, at den bliver taget godt imod, når vi har gjort vores bedste og forsøgt at lave en rigtig god bog, så det er jo rigtig dejligt, at det bliver anerkendt. Ja, også når man sidder så lang tid fordybet over en computer på at skrive sammen og i fællesskab og diskutere forskellige ting og blive enige om forskellige ting, ikke? Så er det jo rart, at de mennesker, der så læser den, også kan lide den. Eller hvor meget betyder det, at de her anmeldere, Jyllandsposten næste, har udgivet en flot anmeldelse? Jamen, det betyder utrolig meget, ikke? Og det betyder også meget, at den bliver anerkendt, eller anmeldt, kan man sige, for det, vi også synes, altså der, hvor vi gerne vil være gode. Altså, det betyder altså noget, der på en eller anden måde, der er sådan lidt en forbindelse mellem det, vi synes, der, vi egentlig gerne vil skrive og være gode til, og så også det, der bliver på en eller anden måde bliver set og læst. Og det synes vi, der er en overensstemmelse med, ikke? Så det er godt. Og så er det er jo sjovt det der med, at der er sådan en forsinkelse. Det kender alle forfattere jo til, ikke? At man skriver noget, udtænker en idé, og det kan være flere år i forvejen nogle gange, ikke? Og så udkommer den, og så er der anmeldelse, ikke? Og nogle gange kan man næsten ikke huske, hvad man har skrevet, ikke? Og når man skal ud og interviews oven i købet, altså, det er helt frygteligt. Men nu har I været lidt hurtigere. I har været inde før, man kan finde det inde på YouTube, skal jeg skynde mig at sige, hvis man bliver nysgerrig. Og det var omkring den forrige bog. Men I har været inde før, og den bog, der hed Dømt, det var jo noget længere om at skrive end den her. Gætter jeg mig i hvert fald til, for der gik ikke så lang tid imellem udgivelserne. Det er rigtigt. Vi var i en længere proces omkring Dømt, og vi var også sådan, vi skulle finde ud af, hvad det lige var, den skulle, og vi havde et andet forlag, og endte med et forlagsskifte, som vi jo var rigtig, rigtig glade for. Men ja, det var en længere proces, og vi var jo nok også, altså vi har små børn, og vi har ligesom skulle passe det ind i det der liv med, hvor der også lige er blæ og madpakker, og i meget høj grad med Dømt, hvor vores børn var lige det der par år yngre, ikke, og havde rigtig meget brug for os. Så det er jo sådan et stykke klippearbejde, kan man sige, med hvornår kan vi stjæle os til lidt tid i kalenderen og holde nogle pauser med det og holde lidt barsel med det, ikke? Men så udkom Dømt, og så skulle vi jo gerne også vise, at der ikke går flere år mellem hver bog, så der har vi lagt os i selen for at kunne levere en bog ret hurtigt, sådan, så dem, der kan lide at læse også, de heller ikke skal vente i 7 år på en mere. Og hvordan var det? Altså, jeg forestiller mig lidt, at når man bliver holdt lidt mere i ilden, så går det også lettere med skriveprocessen. Ja, det er klart. Altså, det der med, at man hele tiden kan huske, hvor man er henad, og hvad det handler om og sådan noget. Ikke? Altså, det er en helt anden proces, denne her, på den måde også. Fordi det med et forlagsskift og forskellige redaktører, der kommer ind over og synes noget forskelligt, det er jo en udfordring. Her der har vi haft det meget rent trav, ikke? Altså, vi startede op med vores skønne redaktør på Politikens forlag, ikke? Og starter egentlig sådan set med at pitche en idé for hende, ikke, som hun synes godt om, og så derefter har vi egentlig kørt meget sådan slag i slag, ikke, med nogle møder undervejs, ikke, hvor hun hele tiden var med på, hvor den skulle hen, og ligesom også på en måde godkendt det undervejs, kan man sige, ikke, og vi har så lagt en plan, fuldt den, lavet det der store storyboard. Det er jo ikke, fordi der ikke kommer ændringer undervejs, men det er alligevel sådan faktisk været sådan ret rent. Jeg tror næsten så rent, som man kan, sådan eksekveret. Og nu siger du, at I har haft redaktøren med på sidelinjen den her gang, løbende i processen. Har det været sådan, at når I har fået skrevet en 2-3 kapitler, så har I lige sendt over for lige at få en tilbagemelding, eller hvordan er det foregået? Ikke en 2-3 kapitler, men vi har jo lagt en plan sammen med hende, og hun har også været rigtig god til at hjælpe os med at outline bogen, altså simpelthen sige, hvad er nogle gode åndedrag i denne her bog. Og så har vi måske skrevet en tredjedel, og så over til hende, og på den måde have det der medspil i forhold til, hvad bogens tempo trænger til, og hvad vi trænger til, der sker nu, hvad vi skal have mere af, og hvad vi skal have mindre af. Så på den måde, så har vi jo et par friske øjne, der rammer ind i processen på nogle rigtig gode tidspunkter, og det er virkelig en gave at arbejde på den måde. Det har vi i hvert fald trivet rigtig godt med. Og så er deadlines er jo din ven, som forfatter, synes jeg. Det er i hvert fald min erfaring, at det er altså også rigtig, rigtig godt, at nu skal der falde noget, og så gør vi det, fordi at det ellers så, det kan jo være svært, ikke? Der
forfattere arbejder på mange forskellige måder, men det har i hvert fald været rigtig, rigtig godt for os at sige, jamen, vi har 2 uger, og der skal vi være færdige, og så er det simpelthen også det, vi gør nu, i stedet for at smide os i sofaen, eller hvad man nu ellers kunne finde på. Se andre mennesker, det har jeg også hørt andre mennesker, de gør, de har nogle venner og sådan noget. Vi sidder og arbejder, det er det, vi gør. Så det der med venner, det er der ikke tid til? Ikke i hvert fald ikke lige midt i sådan en proces der. Der går de lidt for lyd og koldt vand, de stakkels venner der. Er det fast skrivearbejde hver dag, så er I så meget fokuseret på det, eller kan der godt gå en dag imellem? Nej, det kan vi ikke. Altså, det er jo, der er vi har jo fuldtidsarbejde ved siden af, jeg laver andre ting. Ikke? Vi arbejder begge to på højskoler, kan jeg lige indskyde, ikke? Ja, det gør vi, ja. Ja. På hver vores højskole, ja. Så der er der mange ting, ikke? Men altså højskolelivet, det er jo både sådan grænseløst, ikke? Men når man sådan er gode til det, til ligesom at være i det der, den der type liv, som vi er, og gjort det rigtig mange år, så giver det også noget frihed, ikke? Fordi det giver en form af det her, at man kan tage fri og sådan noget. Så på den måde det egentlig kører det, ikke? Det har været både nogle hele, det kan være nogle weekendage, vi har taget ud og fået børnene passet, ikke? Hvor vi sidder den søndag fra morgen til aften, ikke? Og så nogle aftaler med hinanden omkring, at så skriver vi så hver især på nogle kapitler her og der rundt omkring, når vi så har det der en formiddag her der eller en aften eller sådan noget. Og den foregår her på Djursland. Jeres bogserie faktisk fået Djursland i titlen på forsiden. Det var da en god idé. Det håber vi var en god idé. Ja. Altså det var i hvert fald et klart ønske om at signalere, at vi arbejder her i lokalområdet, og at der er så meget spændende på Djursland at arbejde med. Så det her med Djursland-serien var egentlig et meget bevidst valg også fra forlagets side om at sige, at det kan altså noget af det her område herovre i Østjylland, og der er det virkelig så herligt og sammensat, og der er det er virkelig sådan en mini-verden, ikke? Altså, hvor der er alle mulige skøre elementer, som gør, at der er grobund for at skrive rigtig meget krimi ud fra Djursland. Så der er altså ikke fiktion alle sammen? Man kan sige, at virkeligheden overgår jo tit fantasien, også af skøre sager og ting, der opstår herude på Djursland. Så vi har masser af ting at kigge på, hvis vi skal bruge noget inspiration. Og nu hedder bogen jo Den Tavse Frisør, og jeg har læst et sted og hørt et sted, at det faktisk også var hos frisøren, at ideen opstod. Er det rigtigt? Eller var det bare et pitch til medierne? Nej, det er sådan set rigtigt nok forstået på den måde, at vi skulle jo finde, vi har jo en grundidé, og så skal vi også finde ud af, hvad er et rigtig godt sted at have som omdrejningspunkt. Og der er det rigtigt nok, at sådan en frisørsalon, der blev vi jo pludselig opmærksom på, ikke også? Altså, mens man sidder der i frisørstolen og siger, hold da op, altså, det er godt nok, ej, hvad ved de piger meget, ikke? Fordi at så sidder man der, og så en dygtig frisør kan noget, som du ikke rigtig får andre steder på en eller anden måde. Det er ikke ligesom at gå til lægen, og det er heller ikke ligesom at gå til psykologen. Det er ikke der, vi er der for. Men man kommer alligevel ind et sted og slapper lidt af, måske, hvis man kan lide at være der. Og dem, der sidder der, de har også ved godt, hvornår man skulle have barnedåb, eller hvis man er blevet skilt, eller altså alle de der store begivenheder. Ikke? Så på en eller anden måde, så bliver det sådan en jeg sagde sladercentral, det kunne min frisør ikke ret godt lide, fordi hun siger, vi siger det jo ikke videre, så har vi ikke nogen gode kunder. Men at det bliver en informationscentral, eller i hvert fald sådan et sted, hvor man lader paraderne falde en lille bit smule, ikke? Og frisør bliver vi jo så også opmærksom på, har en utrolig bred berøringsflade. Helt konkret rører de ved folk, men alle skal på en eller anden måde have klippet håret og skal derind omkring og lige vende og finde sig til rette i det der meget feminine miljø, der er derinde. Ikke? Altså, så der bliver vi bare opmærksom på, at det er simpelthen det er en sjov setting, det her. Altså, det kan virkelig noget. Der er noget potens omkring det. Ja, og lad os da lige tage den der potens, der er omkring frisøren her, der er tavs i det her tilfælde. Kan I lige sådan opsummere kort, hvad det er, at vi kommer ud for i den her bog, uden at I røber? Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt. Ja. Ja. Jamen, det kan vi godt. Altså, det foregår en lille by, der hedder Roslinge. Det er ikke en rigtig by. Det er derfor, jeg har været inde på Google Maps. Det bliver ikke opdateret ordentligt. Det findes ikke. Niks. Det findes ikke. Så det er en fiktiv by. Vi har den, og den er helt fiktiv, ikke? Men altså, det men den ligger på Djursland. Ligger på Djursland. Og der er også en eksakt afstand til Aarhus, ikke? Så det er jo lige før, man så næsten kan lave noget regning der på kilometer, sådan noget, hvis man gider. Hvorimod i Aarhus, der er vi også inde i nyerne i bogen, ikke? Og der er vi så lidt mere præcis med Guldsmedgade og andre destinationer. Det kan vi egentlig godt lide, at de der holdepunkter markerer
venner. Vi refererer også til Mols Bjerge og til steder. Det skal bare ikke sådan være direkte, som man kan sige, okay, men det er jo så Hans Ole, det handler om. Altså, så det er på den måde, vi gør det. Det er så Dagmar stadig kan komme til frisøren. Så kan stadig komme til frisøren. Jo, men det er jo det, vi bruger jo. Der er jo den lokale politibetjent, der er den lokale præst og skolelærer, og det er jo det, vi gør med vores miljøer, ikke? Og vi kan godt lide det, fordi altså, som vi plejer at sige det der med, altså, landsbyen har jo det der over sig, at alle har en betydning for hinanden. Ikke nødvendigvis positivt eller sådan noget, men det betyder noget for hinanden, fordi det er fuldstændig afgørende for byens udvikling, ikke? Om dem, der kommer til, om de investerer noget i byen, eller de tager for byen, men det er bare pendler, man aldrig ser, eller det er dem, der bliver frivillige i sportsforeningen. Det betyder noget omkring, hvem man får ansat som skoleleder, eller den nye pædagog i vuggestuen, eller alle de andre roller, der ligesom er i en by. Ikke? Så den der afhængighed, hvor man kan sige, i storbyen, altså i Aarhus, ikke? Som modpolen herude, Der kan man bo i samme opgang med hinanden og ikke kende hinanden, og det synes jeg også ligegyldigt at kende hinanden, fordi der er ikke nogen, hvorfor egentlig, medmindre man savner en ven. Men på landsbyen, der er det jo simpelthen lige med husprisernes stigning eller fald, om naboen er et godt menneske. Og der er det lettere at så opfinde en landsby, frem for at skulle begive sig ud i for eksempel Mørke eller Torsager, ja, eller andre af de jo, der små byer. Jo, fordi så bliver det lige pludselig den konkrete politibetjent, ja, der. Så sker det er jo så, at altså, vi ligger jo egentlig fra land med allerede et mord, der sådan set finder sted lige på til at begynde med i bogen. Og det er, kan jeg godt sige, uden at røbe for meget, det er jo så faktisk frisøren, ikke? Så det er derfor, hun var tavs. Ja, jeg kunne heller ikke forstå det, da jeg lige så tidligere tænkte, jeg har aldrig nogensinde mødt en tavs frisør. Og det er jo det, der gerne må være lige det, der driller i titlen, ikke? Så hun bliver tavs, ikke? Og tanken er jo så det der med netop frisøren, der er i berøring med alle. Hun er så meget vældig, og egentlig gør meget godt for byen, og meget sådan socialt arbejde og så videre, ikke? Så der er... Men altså, alle kender hinanden, alle har et forhold til hende, og hvem er det så egentlig, der ude har et negativt forhold nok til at skulle gøre det her, ikke? Og det er så ligesom det, at den starter, ikke? Og så er det jo sådan en klassisk whodunit-krimi, ikke? Med politiet, der rykker ind og skal finde ud af hele det her miljø med alle mulige, der synes noget, ikke? Og det er jo rundt at stemme dørklokker med naboerne, det er de andre, der arbejder på frisørsalonen, det er alt muligt, ikke? Og så er der nogle forskellige spændingsfelter, vi arbejder med. Så et af spændingsfeltene, det er jo på den ene side en præst, som lige pludselig erklærer sig meget tavs og henter en tavshedspligt helt tilbage fra 1600-tallet, ikke? Og for dem, der har læst dømt, så kan vi sige, at Torgild, han har lige været lidt væk, ikke? Jo, han har lidt væk, og det er faktisk ikke ham, det er faktisk en anden præst, der vi kan ikke? Så det er ligesom tavsheden, ikke? Som jo egentlig også er sigende på sin egen måde, ikke? Og så har vi på den anden side, har vi så en true crime podcaster, der rykker ind i byen med en campingvogn fyldt med lydudstyr, der er ligesom det her studie, ikke? Og synes alt muligt, og siger alt muligt, og har en klar agenda i forhold til, hvem han mener kunne have begået det her mord, ikke? Så det er ligesom det her spændingsspil, dem der både kommer til at sige for meget, fordi de står for stukket en mikrofon i munden, ikke? Og lige pludselig får de der 20 seconds of fame, ikke, som mulighed. Og så den der præst og modpol, der klæder sig fuldstændig tavs, ikke? Og det er jo så det, der vi er bare stemmer og ytringer og sådan noget, at Thea, som vores kriminalkommissær, skal finde sin vej. Og Thea har vi jo mødt før i dømt, og så fremdeles, ikke? Og så har vi selvfølgelig landbetjenten Bjørn. Ja. Ham skal vi heller ikke glemme. Han har også fået sit at se til, fordi det er jo ikke nok at opklare ting. Man skal altså også helst tage et land på hjemmefronten, ikke? Jo. Ja. Sådan er det med krimi i dag, ikke? Der sker noget der, det gør du også for Thea, jo, ikke? Ja. Jo, det er jo også det, vi kan lige leve med, det er jo, eller lige at lege med, det er jo sådan det der univers med flere, der er flere synsvinkler, der er flere stemmer, ikke? Og det er jo det politi, det kan godt være Thea, hun er hovedfiguren, ikke? Men det er alligevel et politisamarbejde, ikke? Mm. Ja. Og vi kommer tæt på de her hovedpersoner, der er i byen, altså ikke kun hovedpersonerne, men også de andre bipersoner, kan vi så kalde dem, ikke? Der er jo... flere forskellige, man kan sidde og mistænke undervejs, så jeg skal ikke røbe, hvem det er, men der er flere forskellige muligheder, jeg er i hvert fald nødt at mistænke undervejs, mens jeg sidder og læste bogen, ikke? Fordi det er jo ikke sådan let at lige til, fordi alle sammen opholder sig ikke nødvendigvis i byen, der er også en, der godt kan lige ramme på en bordplatform, som jo så tilfældigvis så er frisørens mand, ikke? Mm-hmm. Og det her med at få alle de her mulige emner ind, for jeg går ud fra, at jeg er tænkt bevidst, at jeg ikke bare skal sidde deroppe på hvad som helst. Er det vigtigt, at vi sådan skal have tvivlen undervejs, når vi sidder og læser bogen? Ja, det er vigtigt, fordi ellers så er det ikke så... Altså, man kan sige, de tjener også alle sammen et formål i at drive vores fortælling fremad. Så selv hvis du har mistænkt en, som det ikke var, så skulle man ligesom gerne... have en eller anden klar fornemmelse af, hvad er det, der er motivationen, hvad er det, der gør, at han handler, som han gør, at han er bange for det, han er bange for, og så også, hvad er det, der egentlig sætter gang i alle de her bølger af mistænksomhed, og der har vi jo meget bevidst sat vores true crime podcaster i spil. Har I nogensinde mødt sådan en?
Altså, nu underviser jeg jo unge mennesker, der gerne vil være journalister sådan okay. i mit daglige virke, så jeg ved ikke, om jeg har mødt sådan en. Men jeg har i hvert fald stiftet bekendtskab med, fordi jeg holder meget af true crime, skal det lige siges. Altså, jeg er stor forbruger, og jeg synes, det er enormt spændende. Ikke? Også jeg lytter til podcast og læser bøger og ser dokumentarerne. Men når man gør det, bliver man også opmærksom på, hvor mange udfordringer der er sådan rent etisk i forhold til det her med, for det første, at vi tager voldsomme ting, der sker, og gør til underholdning, hvordan vi så end pakker den ind. Og så også det her med, at man kan blive så ivrig som true crime podcaster i ligesom at løse en sag, så man begynder at gå politiet en lille bitte smule i bedene. Og derfor i forhold til det her med at kaste mistanken rundt omkring, der kan være nogen, som vores frisør har en berøringsflade med, der har lidt en sten i skoen på forskellige måder, eller hendes personlige relationer. Men også det der med, at der kommer nogen rundt og mistænker, og stikker en mikrofon op i hovedet på folk og siger, har ham der ikke også altid virket lidt mærkeligt, eller er hende der ikke altid, har du hørt noget om, der skulle være noget i hendes fortid, ikke? Og så viser det sig jo, at så bliver vi som mennesker jo tit grebet af den her stemning, ikke? Og det er meget fascinerende for mig at se på true crime-bølgen, og også de store etiske udfordringer, der egentlig er med at bedrive noget, der ikke helt er journalistik, minder lidt om, der ikke er politiarbejde, minder lidt om, og servere det i den der meget redigerede form, som man jo gør, når man laver den slags produktioner med flere forskellige kilder. Så det var vi i meget særlig grad optaget af, det her med, hvad sker der, hvis du er pårørende og har brug for at fortælle en historie, komme ud med et bestemt narrativ, og så finder redskabet til det i sådan en true crimer. Og der kan man jo godt sige, at jeres podcast, den er måske lige lovlig meget fremme i skoene, fordi når jeg sådan har hørt true crime, og nu har jeg ikke været, jeg er desværre ikke den, der har hørt det meste true crime, så er det ofte været kriminalsager, der ligger flere år tilbage i tiden, som de har begyndt at sidde og rode med, fordi politiet af en eller anden grund ikke har opklaret. Og der har vi selvfølgelig også en tråd her i jeres bog, men noget, der ligger lidt tilbage i tiden, der egentlig gør, at han lige pludselig indfinder sig så hurtigt i den her by, ikke? Jo, det er klart, altså at man ser sig varm på, eller blind på, alt efter hvor man ser på det, på en vinkel, og så tænker, hey, nu er der sket noget i den der by, og det er vist, det minder lidt om noget her, og så er man der bare fuld smadret. Det er måske ikke så meget tilfældet herhjemme, men en rigtig true crime nerd som mig følger også nogle udlandske podcasts, hvor som for eksempel er produceret af pårørende til drabsdømte, ikke, hvor man siger, hold da op, jamen altså, hvordan er det på nogen måde muligt, at de præsenterer et nuanceret billede af en sag? Fordi uanset hvor mange gode intentioner man har om at præsentere det hele så rimeligt som muligt, så er du jo selvfølgelig farvet af de briller, du ser verden med, og det er faktisk også en pointe i den tavse frisør, ikke også, at vi ser verden på en bestemt måde, vi ser andre mennesker på en bestemt måde, og vi er ikke ret glade for at skulle opgive vores synsvinkler i virkeligheden. Det er i hvert fald en svær øvelse som mennesker. Og så er det er jo rigtig nok, så er der en gammel sag, ikke, som han har lavet en podcast på, ikke, og fået en succes, og så ved vi jo godt, det der med succesen binder, så lige pludselig, så skal man følge op med en ny succes. Og så er der jo det, der sker, det er, at en, der var indblandet i en gammel sag, uden at blive dømt, det kan lige pludselig flytte til Roslinge. Og der har vi jo så forskellige tematikker gående. Vi har både det der med det nye, der kommer til et etableret samfund som Roslinge, ikke? Så det er jo altid noget, det der med nytilflytterne i, og sådan noget, hvem er han, og sådan noget, det mystiske, og måske den umiddelbare mistro, ikke? Og så kommer der oven i købet en podcaster, som har en agenda og synes noget, og som jo bliver fanget af det der med, her er muligt, det er muligt for mig at lave en succes. Altså, der er to ting, der hænger sammen, måske tilfældigvis, eller måske ikke tilfældigvis, at der sker et mord, og ham her, der er forbundet med min gamle sag, han er flyttet til byen. Så det er jo ikke til at stå for. Så det er jo derfor, han kører der til med campingvognen, og lige pludselig får muligheden for at følge op på sin første succes med sådan noget her og nu podcasteri. Og så bliver han jo, så blander han sig jo, og der bliver også meget det der med, at så skal vi have en spændende scene, ikke, i podcasten. Ikke? Så lige pludselig så står han jo ude på gerningsstedet, siger han i hvert fald podcasten. Og det må man jo ikke. Og så bliver der alt det der med, at er det så redigeret virkelighed, eller er det virkelig virkelighed? Og så til jeg kommer også lidt på arbejde der med at overhovedet finde ud af, hvad, altså, er det bare noget, han siger, eller er han faktisk uden for lovens grænser? Kan man lukke ned for ham, eller kan man ikke lukke ned for ham, og sådan noget? Der bliver nogle ting der. Og der har vi jo storbystiger her, i parentes storbyer, ja. Hvis du meget sagt, men i hvert fald en større by i Roslinge. Ja. Da jeg er kommet til Roslinge, så er der bosat sig, og endnu ikke har fundet sin egen ben i byen, selvom hun så selv har rendt rundt og opklaret et eller andet tidligere, ikke? Ja.
Ja, men altså, ja, lige præcis til, hun rykker fri, ikke? Og det er jo noget omkring den storyline, der går hende, angår hende, ikke? Som brug for mere, ligesom at slå sig ned og sige, det her er mit sted, og så videre, ikke? Og så er der gennem de tidlige bøger, der har vi jo egentlig beskrevet noget omkring, at hun begynder at få nogle relationer på grund af de to sager, der tidligere har været i Rosling, ikke? Altså vores første bog, Forkynderen, og så Dømt. Så hun kan egentlig godt lide stedet derude, kan godt lide sognepræsten der, Torkild, der også spiller en rolle i alle bøgerne og alt det der, og så flytter hun derude. Men det vi også godt, det vi også synes, vi får med ved det, det er jo den der, det er jo sådan det, der hører til det, både tæt på og langt fra, ikke? Altså man kan se nogle ting, når man er tæt på og kender folk, det er jo landbetjentens fordel, og det bliver så på en eller anden måde også Theas fordel, men det er jo også en bagdel, fordi når man så rykker tæt på, så er der også nogle ting, man ikke kan se. Så kan man ikke rykke fri af det. Så det bliver hele tiden det der med blikket, overblikket på afstanden, ikke? Eller den konkrete viden om alt og alle. Og det er jo det, vi sådan leger med, det der blik. Det er jo fordommen, ikke? Vi har, når vi ikke kender folk, så har vi fordommen, ikke? Og den står på en måde vejen, ikke? Og så kan vi komme tættere på at kende personen. Men så bliver det for komplekst og mudret, og det kan være svært at se klart, hvad der egentlig er på spil. Når vi nu snakker omkring Djursland og Thors og alle de ting, så har der vel også været stor opbakning til bøgerne. Det er i hvert fald sådan lige at gå lure og være frem til boghandlerne. Jeg synes, det er lidt mere interessant. Vi laver del med hele facaden til, til jeres nye bog. Ja, ja, ja. Det må vel også have betydning for jer som forfatter. Man har et stort sted, så kan man arbejde ud derfra. Stor betydning. Ja? Stor betydning. Altså, boghandlerne synes, det har været rigtig, rigtig sjovt med det her. Ikke? Også, og ja, hun har været super sød og pladret hele facaden til med bøgerne. Ikke? Altså, og det har også været bevidst for os, at vi skal fra Dømt og til Den Tavse Forsør. Mere Djursland, flere steder, vi kender, flere ting, vi sådan kan nikke genkendende til og se os selv i. Og ja, det er der ingen tvivl om, at folk på Djursland synes er lidt sjovt, ikke? Altså, det sted kender jeg, der har jeg kørt, og nå, hvor fint, ikke? Altså, så jo, det betyder det, faktisk ret meget. Det er meget almindeligt, at nogle af vores kollegaer på Politikens Forlag, at de så, altså, der så er reception på udgivelsesdagen på Politikens Forlag, ikke, i København. Så det er sådan lidt, jeg tror nok egentlig lidt særligt på den måde, at vi så gør det herovre, ikke? Og det er altid os. Altså, så kommer, vi kender jo mange mennesker i Rønne, Thors og hele Syddjurs, ikke? Så der kommer mange, som jo aldrig vil finde frem til, til en café i København, hvis det var der, man skulle udkomme, ikke? Så det er vældig fint. Ja, og stor opbrænd. Det har jeg i hvert fald lagt mærke til. Det er skønt. Og så synes jeg, en ting, jeg må rose forlaget, eller jer. Jeg elsker jeres nye layout på bøgerne. Ja, det står virkelig knivskarpt og står ud, kan man sige, ja, i forhold til, hvad man ser på så mange andre bøger i al almindelighed, når man skal finde dem hos boghandleren, eller på bibliotek, eller hvor pokker man så finder bøgerne. Var det jeres egen idé, der skulle ske noget specielt, eller var direktøren? Nej, det er faktisk forlaget egentlig, der kom med det. Altså, jeg tror egentlig, det var jagten på at finde en forside til den nye bog. Frem og tilbage. Der gjorde, at den gamle, den fik også lige en ny forside. Ja, fordi altså, vi er utrolig glade for det. Altså, man kan sige, både Forkynderen og Dømt har måske forsider, der er lidt mere sådan traditionelle i forhold til meget krimi på markedet, ikke? Jeg ved ikke, altså, det er jo ikke for at sige, at vi er fuldstændig unikke skriver, altså, på den måde, men altså, man kan sige, at der er dele af markedet, ikke, som har meget voldsomme krimi fyldt med psykopater, der gør alt muligt vildt. Og vores bøger har en anden stil, ikke en anden tone. De er mere fredelige, der er knap så mange drab og knap så meget bestialskhed, hvis det er et ord. Så det er jo det der med, at få forsiden til på en eller anden måde også at afspejle indholdet i bogen. Sådan så folk de vælger rigtigt, og sådan så de læser den på de rigtige betingelser, anmelder den på de rigtige betingelser og så videre. Det synes vi egentlig, vi er glade for det her udtryk, og glade for, at Politikken så ligesom gik all in på det, og så sagde, okay, men så er det vi satser på, og så genudgiver vi også Dømt med en lignende forside. Det er også smart. Så alle dem, der købte den først, men gerne forstår, de skal ud og købe den nye også, hvor det skal passe ind til en rigtig smart træk. Det er rigtig smart. Altså, vi har jo gerne, vi har forlaget har gerne vil vise, at vi måske... Den ligger her. Ja, skal der lige, har vi Dømt. Frem her. Ja, der er Dømt, ja. Og den anden, den ser på skærmen hjemme her, ja. Og der har vi Forkynderen, som er endnu længere tilbage til. Ja, og de er jo meget sådan klassiske, flotte krimiforsider. Jeg er også rigtig, rigtig glad for forsiden på Dømt. Men i forhold til, at vi er lidt mere... man siger ikke sådan rigtig cozy crime, fordi det kommer måske også til at lyde sådan lidt flat på en eller anden måde. Vi synes jo ikke på den måde, vi sådan skriver sådan noget hygge-nygge, men at det alligevel er lidt mere fredsommeligt, at vi skal have fat i de læsere, som godt synes, det kan blive for voldsomt med alle de der sindssyge bestialske tortur, øksemord, der er.
og gerne vil læse noget, der er sådan lidt mere, man kan sige, lidt mere jordnært og lidt mere der, hvor vi er som mennesker, det der ligesom... Ja, hvor det er relationen mellem de her folk, ikke, der er det vigtige, ikke? Og hvor det er mysteriet mellem folk, det egentlig handler om, og det er der, ja, spændingen skal ligge, ikke? Som virkelig det der whodunit, og knap så meget på selve biljagten, hvis man skal sige. Man skal gerne kunne sove om natten, samtidig med at man læser Den Tavse Frisør. Og det illustrerer den nye forside i hvert fald, synes jeg. Ja. Vi har meget kort tid tilbage, vi har stadig lidt tid tilbage, og jeg har læst det også af jeres bøger nu i 12 lande. Kan det passe? Det er i hvert fald tilfældet med Forkynderen. Ja. Dømt og Den Tavse Frisør er ikke udgivet i udlandet nu, men det håber vi lidt på, at det kan komme, måske kunne, at, ja, det måske kunne komme, altså, når vi nu kan præsentere sådan en serie der på tre bøger. Og specielt land som Tyskland kunne være interessant. Det ville være super. Og man kan sige, de har jo også de små byer rundt omkring, så de vil altså også kunne genkende sig selv i Djursland-serien. Og tage på ferie i sommerhuse på Djursland. Ja. Det er det, de gør. Så I skal lige have en tysk udgave stående i boghandlen og vinduerne, ja, i hvert fald. Ja. Det er jo selvfølgelig drømmen, og det er bestemt, det kan godt være, at det bliver virkelighed på et tidspunkt. Det krydser vi fingre for. Ja. Men når I nu skal finde sådan en moroffer, som i det her tilfælde frisøren Lisa her, hvad er det så for nogle ting, der er vigtige, at det her offer skal have været i gang med, eller har lavet, for det skal være rigtig spændende? Altså, jeg har en kollega, som sagde, at det mest interessante ved folk, det er deres hemmeligheder. Så derfor så kigger vi jo på, altså vi har brug for et menneske, hvor der er en masse lag at grave ned i. Det er sjovest med de mere komplekse karakterer, synes jeg, at Lisa er en frisør med en stor berøringsflade. Hun har hjerte for samfundets udsatte. Samtidig har hun familieforhold, som måske, hun lever ikke i sådan så super traditionelt et ægteskab, eller at hun faktisk har et meget dårligt forhold til sin søster. Og på den måde, så bliver hun jo et billede på et menneske, der er kompliceret, og som har som har mange forskellige dimensioner i sig. Og jeg tror, når vi kigger efter gode ofre og gode gerningsmænd, så er det jo, fordi vi er... Gerningspersoner, ja. Mm. Så er det jo, fordi vi er jo ekstremt komplekse som mennesker, og det er jo der, det bliver interessant. Det er jo ikke interessant at arbejde i arketyper med, at her er en, og han er bare ond, eller her er en, og hun er bare den søde frisør med et hjerte af guld. Det kan man godt arbejde med, men vi synes, det er sjovere at sige, nå, men okay, men altså, er hun glad i det ægteskab, siden det er på den måde? Er der noget nede i salonen omkring forholdet til den her assistent, som håber på at kunne blive jævnbyrdig partner? Er der nogen, der er kommet i den her salon og fået den her berøring, den her hovedbundsmassage, man kan få hos sin frisør, hvis man er rigtig heldig, og læst noget mere ind i det? Så på den måde, så bliver hun jo også et billede på et menneske, som har kontakt med mange, og kontakt med mange kan jo være både godt og skidt og farligt. Og der er jo noget teknik i det at skrive krimi, kan man sige, fordi det er sådan lidt en regel, at folk skal have sympati med offeret. Det der med at investere noget, siger nej, hvor er det synd, at hun gik bort. Ellers er det ikke sådan rigtig, tæller det ikke rigtig på en måde, vel. Men problemet er, at vedkommende går bort, så det vil sige, at det er svært i en krimi egentlig at få, hvor skal sympatien komme fra. Så det kan jo egentlig kun komme fra folk, der kender hende, der kan fortælle om hende. Så derfor er det nødt til at være et menneske, som er en stor berøringsflade, og hvor folk vil umiddelbart sige noget godt og positivt. Der skal være sympati, som vi så får overført som læser, ikke? Hvor vi så tænker, sikkert dog godt menneske, hvor var det ærgerligt, hun skulle slås ihjel. Hvem gjorde dog det? Sikkert nogen handling, ikke? Så det ligger på den måde. Så er det jo sjovest der, hvor det princippet kan være alderen værd. Så derfor er det folk med en stor berøringsflade, det er jo altid mest interessant, når man skriver den type krimi, vi gør i hvert fald. Ja, så kan man sige, at i dag, der skal folk til at slås ihjel på første eller anden side. Så der er ikke tid til at bygge så meget. Men gamle dage, der kunne man jo godt lige bruge 30 sider på at præsentere den, der skal slås ihjel. Det er jo der dilemmaet så kommer, ikke? Jo. Ja. Yes. Ja, det har vi også lært som forfatter på den hårde måde, ikke? Vi har også været inde og cut de første 30 sider i Dømt, eller hvad det nu var, ikke? Fordi at så lang tid kan vi simpelthen ikke vente på, at vi kommer i gang med det, der er det centrale. Ja, så er folk vide som andet i dag. Jamen, skal vi ikke sige det ordene? Tusind tak, fordi I kom forbi og fortalte. Selv tak. Og held og lykke med bogen. Tak for det. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Welcome to my world. Won't you come on in?